Det er ikke magnet på nogen måde. Boom. Så tager vi Nordpolen. Nu kører vi med. Hvis de har store buer, så man ikke forvirrer magneterne inde i metallet. 2 gange med. Så har vi Nordpolen og Sydpolen. Og vi prøver, at den er blevet lidt magnetisk. Sådan. Og Nordpolen og Sydpolen fungerer også. 100. Og så for at få den magnetiseret så. Eller man kan slå den. Okay, bare stop. Du vil være med det der. Jeg har begyndt. Har du? Ja. Leon. Det skal være. Pas på, det ikke spiller. Papirerne med, så får jeg aldrig her på det, ikke? Det skal renses ordentligt, den der, ikke også? Flemming? Det er noget, ikke også? Det står også, ikke også? Flemming? Ja. Hvad mener de? Det der rødfin afstand af 15 cm. Hold. Så skal vi have det. Der har vi en kompas på vores mobil, som er styret af 5 satellitter, og derfor er der ikke misvisning på den. Og her har vi et kompasnål, som er styret af magneter, altså magnetfeltet, og derfor er der en lille misvisning, som er et par grader. Hvad skal du så tage sådan en stangmagnet hen? Og hvis vi tager en stangmagnet hen, så påvirker den magnetfeltet, og derfor kommer der udsvingning på den. Men ikke på kompasset på. 0,4. Så skal du op af. Du skal bare ramme præcis. Vi har god tid. Der. Fucking god. Gik. Ja. 6. Jeg skal lige filme. Lad mig trykke på film. Så. Filmer du nu? Ja. Takker sammen, vi når ikke mere i dag. Godt. Og så vi siger bare cirka. Der er cirka 120 sekunder. 120? Ja. Okay. Hvad er det så, vi gør? Prøv lige at hjælpe mig her. Minus, den skulle sidde her. Plus, den skulle sidde hernede. Det er rigtigt. Kommer der lyd med på videoen? Det ved jeg ikke, men det piller vi af, hvis der gør. Okay. Sætter vi den også musik ind over? Nej, vi skal selv snakke ind over. Nå, for helvede. Hvorfor skruer den op? Det gør den også. Wow, det brænder. Hvad brænder? Så skal vi have talt det. Det kører. Okay, 100. så ser vi. Det er covertråd. Viklet om. Og 200 gange. 200 vendinger. 100. Yes. Er du klar? Ja. Lidt mere strøm på. Lidt mere strøm på. Jeg skal have sådan en uge, kan jeg se. En uge. Husk, at det hele skal være samme strøm. Altså det her, eller hvad? Nej. Bare hver, altså både nu og så næste gang. Okay, vi sætter den op på 10. Okay, fuck. Du er så sygt, hva'? Hvorfor? 10, der. 10, Ja, vi rykker ikke 10 mere. 3, det er fint. Ja. Drej den, så man kan se det. Der er cirka omkring de der
60 der måske. Ja. Ned igen. Ikke der, ikke. Jo, vi skal jo tælle dem. Husk at skrue voldt helt op, tror jeg. Den sidder der. Kan volden ikke skrues mere op? Nej. Fuck. Gik. Ja. Yes. Ups. 200 vendinger. Og så skal vi lige vise, hvordan vi har sat det fast, jo. Må jeg se, hvordan vi har sat det fast? Du holder i vejen. I tager et spil sådan cirka værdi, når I fører den ind over. Ja. Okay. Og så prøver vi lige at vise det på voltmeteret der. Ja. Bare hold den. Så har jeg den. Ja. Og så er det de to der. Ja. Bare lige ved, hvis du ikke ved det. Det vidste jeg. Og det viser du selvfølgelig? Ja, jamen, jeg viser lige, du gør det der. Og så viser jeg, hvad der sker. Altså kommer der mere godt, ikke? Var det det? Det var det. Når man har 4 volt på det, så er man til Og så skruer jeg op på 4, og så ser jeg forskellen på 5 her og den der. Strømmandsretning. Den vej rundt. Det er det. Er minuspolen. Er det så nordpolen? Godt, det er fint. Er du med? Jeg er med. Så laver vi sgu lidt strøm her. Og det vi kan se nu, det er en transformation, hvor vi forvandler bevægelsesenergi om til vekselstrøm. Jeg ved det ikke. Jo, det er rigtigt, Se nu, det er præcis det samme forsøg. Nu har vi bare valgt at tage en klok med, som han lige skal finde på. Frikvarter.